for den forlængede udmærket. Plads til topscorer Tony Adamsen. Kan de få en afslutning på gæsterne? Det kan de. Lige på Kamil Gabala. Første farlige forsøg i opgaven. Det var Oliver Kjærgaard. Og ikke noget frispark. Og så en klart afslutning endnu en gang langt udefra. Jonas Vind sender Pabiel i dybden. Noget løb på for den tidligere Sark også spiller ind på midten. Ligger Isak Johannesson. Og så skulle vi have haft en 1-0 scoring. Men upræcis afslutning af islændingen. Og så lidt tilfældigt her, og så får vi faktisk en scoring til FC Helsingør. Liam Jordan på pletten. Tilfældig opstået chance inden foran kassen. Og så rammer den en FCK-forsvarer, og så ligger den nærmest på sølvfad for sydafrikanske Liam Jordan. Vind og Dix på kanten af feltet. Kommer godt ind over her. Og så en afslutning, og den bliver forlænget. Styret ind næsten i nettet af Kevin Dix, der får hovedet på afslutningen fra Rasmus Højlund. Afslutning. Dalen og Rosi. Rooney, plads til ham. Kan han komme ind og afslutte? Rooney lægger til rette for Jens Dage. Afslutning. Og på overlæggeren. Han får lige en lap på derinde på stregen. Hjalte Petersen. Så det er Isak med hjørnsparket her. Og der er stor trafik ind i det lille felt. Der. Og vi får en udligning. David Khocholava styrer bolden i nettet. Hjørnesparket fra Isak Bergman Johannesson. Og her 3 minutter inde i anden halvleg. Altså en udligning. Sat ind med lidt georgisk granit. Khocholava, der også har scoret en enkelt gang i Superligaen i efteråret. Det var i derbysejren. Godt spillet af Isak og Peter Ankersen, og så er noget at løbe på. Bold i dybden mod Rooney Badaci. Over for Mauritsen. Rooney kommer ind i feltet. Fik sit træk. Og så presser lidt ud, og så bliver det taget en afslutning. En flad en af slagsen for Isak Johannesson. Men mangler lidt saft og kraft. Bold i dybden til Haukon. Kan vi have en 2-1-scoring? Afslutning lige ind i favnen på Hjalte Petersen. Kom altså på måltavlen i sidste uge. Wolfen på at sparke direkte. Det gør han også, og det er ikke langt ved siden af. Bliver lige rettet af i muren. Ethan. Her ja, Odi Oskarsson. Og god bold i dybden. Haukan Haraldsson. Så skal vi have en 2-1-scoring, men det får vi ikke. Han får ikke en afslutning på. Så mod et opbygningsspil her. Isak søgt med tilbage. Forlænget godt af Elias Jelert. Godt træk af Haukon. Prøver så at finde Odi Oskarsson. Kan vi få en scoring? Det kan vi da. Endnu en gang, den islandske U19-topscorer viser sit værd. Scorer altså for anden kamp i træk her i første hold sammenhæng. Og på oplæg af landsmanden Haukon Haraldsson. Og så altså endnu en scoring af spydspidsen Odi Oskarsson. 17 år gammel. 14 mål i U19-ligaen i efteråret, og nu altså startet 2022 ud med 2 kampe og 2 mål. Så er der plads til Rooney, han har Odi med, og også Bøving over modsat. Trækker ind centralt herover til Bøving, god aflevering fra Rooney. Bøving, når den går så vendt i nettet, bliver rettet af. En Helsingør-forsvarer, så en heldig scoring. Ja, det er jo næsten et selvmål, må vi give det til Bøving. Med tværpasningen, der så lige bliver rettet af. Og så går den ind ved nærmeste opstander, ind bag Hjalte Petersen. Og så fik vi altså dagens 3. mål for løverne. God bold til. Og så lige før vi får en reducering, og det får vi også flot. Gennemspillet angreb af FC Helsingør. Mathias Bill, U19-spilleren, der kom på tavlen. Ja, Mathias Jakobsen, en af de få, der har spillet alle 90 minutter. Rooney, bold i dybden til Haukan Haraldsson. Og så en tværpassing igen, og så bliver der scoret, men der er desværre også vinket og fløjtet for offside på Odi Oskarsson, der fortvivlet rækker armene mod himlen.
Får ikke lov til at blive dobbelt målscorer, islændingen. Og så fløjter han forestillingen af her. Det ender med en FCK-sejr på 3-2 på mål af Rutjulava, Ori Oskarsson og så et selvmål.